du hånden ind sådan her. Og så, Marius. Så hypnotiserer Jessica. Skal vi lige prøve det? Det skal vi da. Du strækker højere ud. Og så trækker du den til dig. Nå, okay, ja. Det ville da også være mærkeligt, hvis det lige virkede lige med det samme var, ikke? Det ville da være mærkeligt. Prøv at løse det sådan op. Gå der sådan her. Gå der sådan her. Ja, sådan der, Markus. Så er det klar. Super du. Så strækker du højre arm frem. Og kigger ind i døren. Trækker tilbage. Ja. Altså, du gør det rigtigt. Ved du hvad? Måske tror jeg virkelig godt, jeg ved, hvad problemet er. Bliv lige stående her, ikke også? Så skal jeg se, om jeg kan løse det. Ja. Jeg tror, du har set mange lønforhandlinger på tv. Nå. Nu skal du se, Marius. Nu har jeg lagt Jessica sådan en form for forhypnose. Okay? Vi prøver lige en gang. Du strækker højre ud. Og så trækker du til dig. Ja, nemlig det. Sådan, du ser Jessica. Vi skal også bestille noget, Marius. Kom. Hvis du tager fat her, så lukker vi lige kassen. Nemlig. Så kommer du helt tæt på det, du som skyldeboks. Det var helt flot. Så kommer du med sammen med mig. Kom. Sådan. Og så skal vi... Nå ja. Det hører med til koreografien. Så dig. Nej, det vil du ikke. Man behøver heller ikke at gøre det. Men ved du, hvad Marius står 10 år, så vil du ærge dig over det på det. Så er du fat her. Og så skal du bare se. Sådan der. Sådan. Så er vi simpelthen klar. Så skal du bare bruge noget god tryllemusik. Og det har specielt sat. Kom. Hold fast nu. Så presser du ind og ind. Klar. Og bliver holdt fast. Så kører vi den. Stop. Og så tror jeg ind og ja, og hold fast. Kører vi tilbage igen der. Nej, så kommer mig. Så gør vi sådan her. Yes. Og så er det til. Så er det igen. Så er det tre. Først en gang, så kigger vi. Så gør vi det igen. Yes. Så kigger vi. Så presser vi helt på. Så er det fast. Så gør vi helt vejen. Det er bare fantastisk, for de er helt vildt med dig. Marius, hvad hedder du til efternavn? Poulsgaard, hvad sagde du? Poulsgaard. Marius Poulsgaard. Det kan godt være, når du bliver rundt over i sådan i USA eller Las Vegas der, og så hvis dit navn står over i den ene, så står måske Marius Poulsgaard, så står der Marius Poulsgaard. Men berømt, det bliver det. Det er start. Ved du hvad, Marius, du var rigtig faktisk så dygtig, synes jeg, og så modig, at du fortjener en gave af mig. Kan du godt lide ballondyr? Okay, det kan du godt. Nå, men det var bare et spørgsmål, jo. Nå, okay, jamen, så laver jeg da ballondyr.
Det tager lidt tid. Jeg skal lige koncentrere mig, fordi det er helt specielt. Nu skal du bare se det. Okay, sådan der. Så kører vi. En gravid orm. Den tager du med dig hen, og så siger du tusind tak for hjælpen. Nej, giv mig lige det fjollede ballondyr der. Giv mig det lige. Du skal ikke have et fjollet ballondyr. Du har lige stået og tryllet på noget helt fantastisk. Så skal der have noget fantastisk noget med dig hjem. Det kommer til dig hen, Marius. Det er ikke Jessica, der får med hjem. Det er det, hun holder i hånden. Forleden dag, der sad jeg over i Horsens sammen med Sten Begani. Det er ham, der har en tryllebutik derovre. Og vi taler om, hvad kunne være et rigtig godt trick, når man sådan skal til at lige at lære at trylle. Så fandt vi frem til det her. Men du må love mig, du må ikke fortælle dine venner eller familie, hvordan det bliver gjort. Det skal være en hemmelighed mellem dig og mig. Okay? Den tager du med dig hjem der i den anden hånd, fordi så kan jeg nemlig sige farvel til dig med den her hånd. Tak skal du have, Marius, mine damer og herrer.